Hvor meget vi end lærer verden at kende, beholder den en dag- og en natside. De gule og orange farver fører lysets natur med sig, siger Goethe. En umiddelbar varme synes at bølge imod os. De blå og violette farver fører derimod mørket med sig. Som den høje himmel og de fjerne blå bjerge synes en blå flade at vige tilbage for os. Når vi betragter verden, ser vi farver. Vi er vant til at tænke, at farverne har noget med lyset at gøre. Om natten er alle katte grå, siger vi. Hvis lyset forsvinder, forsvinder farverne. Men også hvis mørket forsvinder, forsvinder farverne. Det er lyset og mørket til sammen, der skaber farver og gør verden genkendelig. I den klassiske fysik kan farver måles, men farver har andre kvaliteter og egenskaber, som ikke kan måles, men som vi umiddelbart kan sanse. Når solen står op i øst, kan vi være heldige at iagttage et ganske særligt fænomen. Et kort øjeblik falder solens orange-røde lys direkte ind på klinten, og vores skygger synes grønblå. Faktisk er skyggerne grå. Vores syn danner den grønblå farve som et svar på det kraftige orange-røde lys. Med denne lidt enklere opstilling vil vi prøve at vise, hvad det egentlig er, der sker. Vi belyser en kegle, først fra venstre med hvidt lys, så fra højre med hvidt lys. Der er nu en grå skygge på hver side af keglen. Hvis vi sætter grønt filter på den venstre lampe, kommer hele opstillingen til at ligge badet i grønt lys, undtagen i keglens skygge. Når vi denne gang tænder for lampen til højre, som stadig lyser hvidt, sker der noget. Vores syn skaber nu en purpurfarve, hvor der er plads til den, nemlig i den grå skygge. Hvis vi zoomer ind, så vi ikke kan se omgivelserne, men kun skyggen selv, holder den op med at synes purpur og bliver grå igen. Når vi ser skyggen isoleret, er den altså grå, men når vi ser den i den sammenhæng, den er en del af, fremkalder vores syn en purpurfarve. Purpur er komplementærfarven til grøn. Også den tyske digter og naturforsker Johann Wolfgang Goethe så de farvede skygger og bestemte sig for at undersøge dem og farvernes væsen nærmere. Goethe, som ellers er mest kendt for sin digtning, udarbejdede gennem en 40-årig periode en farvelære. Han anså den selv for sit vigtigste værk ved siden af Faust. Fænomenet farvede skygger førte Goethe frem til det synspunkt, at farverne tilhører synet, og derfor først og fremmest er en sanseoplevelse. Han studerede interesseret øjet og synet og byggede hele sin farvelære op omkring mennesket som iagttager. Om synet sagde han, at det altid vil stræbe efter totalitet og helhed, som vi ser det i de farvede skygger.
Hvis keglen belyses fra venstre med violet lys, skaber vi selv komplementærfarven gul. Cyanblåt lys fremkalder komplementærfarven rød. Når vi bliver udsat for en ydre, ensidig farvepåvirkning, skaber vi balance og harmoni ved at danne en indre komplementær farve. De farvede skygger kan ikke ses isoleret, men kun i den sammenhæng, de optræder i. De har ingen bølgelængde og kan ikke måles. Derfor eksisterer de, ifølge et naturvidenskabeligt verdensbillede ikke, men bliver kaldt synsbedrag. Ikke desto mindre ser vi dem. Goethe udforskede farverne overalt, hvor han så dem. Han søgte at kortlægge deres kvaliteter og væsen, hvornår og under hvilke betingelser farverne opstår, hvornår vi ser dem, og hvordan de påvirker os. Resultatet af sit arbejde synliggjorde han i denne farvecirkel. Her har han indføjet de overordnede lovmæssigheder, han fandt. For eksempel ligger komplementærfarverne, de harmoniske farvepar, over for hinanden. De harmoniske farvepar er et udtryk for den samtale, der er imellem det seende menneske og den farvede verden. Når verden viser os en farve, svarer vi igen med dens anden halvdel. Farverne er med til at fortælle os om verden omkring os. De fortæller os, at det ene er forskelligt fra det andet. Vi ville ikke få øje på de små bær, hvis ikke de var blå. Farverne hjælper os til at skelne. De fortæller os om årstider og livets gang. De viser os nogle lovmæssigheder ved vores virkelighed. Goethe fandt, at farverne påvirker både vores krop, sind og sjæl. Derfor var hans hjem i Weimar nøje farvesat. Spisestuens gule farve skaber varme og glæde. Arbejdsværelsets grønblå farve skaber ro og stimulerer tænkningen. Der er mange forskellige former for farver. Kemiske farver i blomster og træer, fysiologiske farver som de farvede skygger, og de prismatiske farver, som opstår, når lys brydes i et prisme. Krystaller og regndråber kan bryde lyset i alle regnbuens farver. For at kunne studere lysets brydning, fik den engelske fysiker Isaac Newton konstrueret et trekantet prisme. Og i 1704 fremsatte han sin teori om lysbrydning og farver. I sit forsøg lod han en solstråle blive brudt i et prisme. De farver, der opstod, kaldte han et spektrum. Han konkluderede, at farverne var indeholdt i det hvide lys.
Goethe kendte Newtons teori. For at efterprøve den, lånte han nogle prismer af en ven. Han ser på en hvid væg og tror, at han der vil se et spektrum. Men han ser ikke andet end den hvide væg. Da han derimod ser over på vinduet, sker der noget. I overgangene mellem vinduesprosserne og ruderne opstår der farver. Newton havde jo konkluderet, at farverne var indeholdt i lyset alene. Nu så Goethe til sin forbløffelse gennem prismet, at der kun opstod farver i overgangen mellem det lyse og mørke. Desuden så han flere farver, end dem Newton havde set. Hvor der kun var hvidt, var der derimod ingen farver. Her er de farver, både Newton og Goethe så. Her er de farver, kun Goethe så. Dem havde Newton ikke set. Det var som om, han kun havde den ene halvdel af farverne med. Goethe tog begge spektre med i sin farvecirkel. Newton forsøgte med sin opstilling at isolere sollyset i et mørkt rum, og bagefter dannede han ud fra geometriske beskrivelser sin teori. Den abstrakte anskuelse og det isolerede forsøg er grundlaget for naturvidenskaben, som vores moderne teknologiske samfund er bygget op omkring. Nøgleordet i den klassiske naturvidenskab har i de sidste 200 år været objektivitet. Goethes synspunkt var, at netop sansningen var vigtig, fordi den forbinder os til verden og giver os indsigt i den. Hans undersøgelser forbliver i den virkelighed, vi kan se og sanse. Han fastholder sammenhængen mellem del og helhed. For at få indsigt i verden, sagde han, må vi først skille den ad, men siden må vi samle den igen for at bringe den tilbage til dens rette sammenhæng. Når Goethe beskriver farverne, der hvor han ser dem, får han en indsigt i verden, fortalt gennem farverne. Han understregede, at det er vigtigt at iagttage farvefænomenerne uden behag eller ubehag, uden forventning eller forudindtagethed. Hvis vi ser dem, som de virkelig er, så åbner de sig op og fortæller andre historier. Ifølge Newton og den vestlige kulturarv har farverne kun med lyset at gøre. Derfor har vi ikke beskæftiget os med mørket. Naturvidenskaben kalder mørket fravær af lys. Men man kan ikke iagttage en lysstråle eller en mørkestråle. Den er ikke en stråle, medmindre der er mørke eller lys omkring den. I den synlige virkelighed er lyset og mørket ligeværdigt. Derfor, siger Goethe, kan man ikke tale om lyset uden også at tale om mørket. Hvis vi for eksempel ser på disse stråler, der rammer spejlet, opdager vi, at både lyset og mørket kan spejle sig. Videnskaben beskriver lys som stoflige partikler eller elektromagnetiske bølger. Men dybest set ved vi stadig ikke, hvad lys er. Men vi ved, at vi kun kan se det, når det rammer noget.
Selvom solens lys er overalt ude i det mørke himmelrum, ser vi først, at det er der, når det rammer de andre planeter. Det er jorden, vi her ser, ikke lyset selv. Lyset er usynligt og bliver først synligt, når det møder stof som månen, jorden, hånden eller landskabet. Røg er også stof. Partikler, der reflekterer lys. Det er røgen, der gør, at vi kan se lyset inde i boksen. Ligesom det er disen, der gør, at vi ser lyset over søen. Nu har vi dækket hullet i boksen med glas, så røgen ikke kan komme derind. Lysstrålen løber stadig gennem boksen, men nu kan vi ikke se den. Lyset er i sig selv usynligt. Vi er vant til at tale om solens lys, men det lys, vi ser, er i virkeligheden lysende stof, nemlig glødende partikler. Flydende, glødende jern lyser også, ligesom den glødende kultråd i pæren. Alle lyskilder er lysende stof. Når dagens lys forsvinder, overtager nattens mørke. I mørket finder vi hvile og ro. Mørket er den ene halvdel af vores virkelighed. Vi ser mørket om natten. Vi ser mørket i skygger. Vi ser mørket, når vi ser ud i det tomme rum. Man kan sige, at mørket er rum. Et rum, der rummer det usynlige lys. Vi forbinder lyset med stof og mørket med rum. Når natten sænker sit mørke over land og hav, og lyset ikke mere falder på klinten, på træerne og på stenene i strandkanten, tager universets rum over. Verden bliver kølig og fjern. Når derimod lyset fra morgenrøden rammer ind på klinten, og træernes kroner igen bliver grønne og distinkte, og det mørke himmelrum bliver til en blå himmel, bliver verden stoflig og nærværende. I det varme og frodige Toskana, hvor varmen får jorden til at dampe, og lyset rammer disen i luften, druer, solsikker og andre vækster, bliver vi foldet ind i et stofligt nærvær. I de kølige norske fjeldlandskaber, hvor luften er ren og skarp, og plantevæksten nøjsom, er det rummet og fjernheden, der dominerer. Vi føler os små i det store rum. Vi kan ikke opleve rummet uden stoffet, eller stoffet uden rummet. I vores oplevelse af virkeligheden er stof og rum uadskilleligt. Det samme er lys og mørke. Lyset og mørket danner et grundlæggende modsætningspar. Goethe kalder det lys-mørke-polariteten.
Stemningen og oplevelsen af parkens eget rum skifter alt efter, hvordan lyset og mørket fordeler sig. Modsætningen imellem lyset og mørket optog Goethe både som digter og som naturjagttager. I Himmelfænomener studerede Goethe mødet mellem lyset og mørket og farvernes opståen. En del af jordens atmosfære består af aske og kulpartikler, som Goethe kalder trybe. I trybelaget møder lyset mørket, og farverne fødes. Ved solopgang og solnedgang, når solens hvide lys løber igennem trybet, kan vi iagttage et forunderligt syn af farvernes spil på himlen og på jorden. For bedre at kunne forklare, hvad det er, der sker, fik Goethe fremstillet de glas, der sidder i låget af æsken. Glasene har i sig selv ingen farver, men er uklare og har derfor samme effekt som kul- og askepartiklerne i atmosfærens trybelag. Når låget lukkes, og vi ser ned igennem glasene ind i kassens mørke, bliver glasene blå. Når vi åbner æsken og ser igennem glasene ud i lyset, bliver glasene gule. Slangen på Goethes glas har samme trybeeffekt. Når vi ser slangen med lyset som baggrund, ser vi slangen gul. Når vi derimod ser slangen med mørket som baggrund, ser vi slangen blå. Det er det samme fænomen, som giver solen farve i solopgangen og solnedgangen. Den hvide sol ser vi som gul og rød, når vi kigger på den igennem trybelaget. Jo tættere laget er, jo mere rød ser vi solen. De gule farver opstår i samspillet mellem vores syn, trybet og solen. Når vi ser på himlen, er det egentlig det mørke himmelrum, vi kigger ud i. Men vi ser himmelrummet som blå himmel, når solens lys falder på trybelaget, der ligger foran det. Partiklerne i trybelaget reflekterer lyset, der er altså lys foran mørket. Jo tyndere trybelaget er, jo mere mørkeblå ser vi himlen. De blå farver opstår i samspillet mellem vores syn, det mørke himmelrum og det oplyste trybe. Farverne tilhører synet. Når vi ser på mørket igennem det oplyste trybe, ser vi de blå farver. Blåt er oplyst mørke. De blå farver fødes af mørket
ved lysets hjælp. Når vi ser på den lysende sol igennem trybet, ser vi den som gul og rød. Gult og rødt er formørket lys. De gule farver fødes af lyset ved mørkets hjælp. Vi ser altså polariteten lys-mørke forvandlet til farvepolariteten gul-blå. Lys danner udgangspunktet for gul, mørke for blå. Gul og blå danner grundlag for alle andre farver i farvecirklen. Derfor stiller Goethe de gule og de blå farver over for hinanden i farvecirklen. De gule til venstre og de blå til højre. De to glastrapper er fyldt med gul og blå væske. I de nederste trin er farven gul, men jo flere lag, det vil sige jo mere fortættet den lyse gule bliver, jo rødere bliver den. Det samme gælder for de blå farver. Den cyanblå bliver mørkere og mørkere og går helt op til violet, jo mere fortættet den bliver. Det kaldte Goethe for farvestigning. Goethe viser i sin farvelære, at stigningsbegrebet går igen i så forskellige fænomener som for eksempel glødende jern, en blomst, i fuglefjer, i himlen. Overalt det samme mønster, fra gul til rød og fra cyanblå til violet. I solnedgangen ser vi i horisonten den blå farvestigning op mod himlens mørke, og den gule farvestigning tættest på den nedgående sol. Den blå farvestigning går fra cyanblå til violet. De gule farver forbinder vi med lysets kvaliteter. Vi oplever dem som varme og stoflige. De blå farver forbinder vi med mørket. Vi oplever dem som kolde og rumlige. De gule blomster kommer frem imod os. De blå blomster trækker sig derimod bort og bliver næsten til en blå afgrund. Vi tillægger farverne kvaliteter, der svarer til lys-mørke polariteten som varme kulde, nærhed fjernhed, dur mol. Også i vores sprog indgår farvekvaliteter. Vi taler om gyldne tider og blå mandag.
Selvom vi hver især er unikke, oplever vi den samme blå himmel og gule sol, og vi reagerer grundlæggende ens på dem. Vi taler om at have et lyst sind eller et mørkt sind, at være i sort humør eller i lyst humør. Vi genkender den ydre verdens lys-mørke polaritet i os selv. Ingen andre steder ser vi så tydeligt som i himmelfænomenerne, hvordan farverne opstår i mødet mellem lyset og mørket. Her ser vi både farvestigning og polaritet. Derfor kalder Goethe det urfænomenet. I Goethes videnskabelige metode beskrives farverne altså der, hvor vi ser dem. Derfor fastholder han, at vi selv er en del af undersøgelserne. Man kan ikke adskille det sete fra den, der ser, siger han. Men hvad vil det sige at se? En hvid trekant på en sort baggrund er et meget simpelt billede. Hvis vi fjerner lyset i form af den hvide trekant, ser vi ikke længere noget billede, kun mørke. En sort trekant på en hvid baggrund er et andet meget simpelt billede. Hvis vi fjerner den sorte trekant, ser vi heller ikke noget billede, kun lys. Et billede opstår i mødet mellem lys og mørke. Her er billedet både den hvide mur og de mørke skygger. Når vi kan skelne det ene fra det andet, oplever vi, at vi ser det, vi kalder et billede. Her består billedet af de hvide kronblade og de violette støvdragere med orange hoveder. Verden kommer til os i form af billeder, og gennem dem genkender vi verden. Fra spæde kigger vi ud i verden og opbygger vores skelneevne, erfaring og viden om den. Vi orienterer os i den og genkender den gennem det, vi ser. Den viden og erfaring, vi har opbygget om verden ved at betragte den, udgør endnu et billede, nemlig vores erindringsbillede eller bevidsthedsbillede. Vi bærer altid vores viden og erfaring med os. Når vi betragter verden, opstår der altså et møde mellem det, vi ser, og det, vi ved. Billedet af verden og vores bevidsthedsbillede er uadskilleligt, som lyset og mørket. Goethes undersøgelser foregår i billedernes verden, fordi han beskriver det, han ser. Derfor adskiller hans prismatiske forsøg sig markant fra Newtons. Newton teoretiserede over en isoleret lysstråle, men sådan en findes ikke i den synlige virkelighed. Det kan vi se ved at kigge nærmere på den første del af det klassiske forsøg. Sollyset passerer et lille hul og rammer væggen bagved. Derved opstår der det, man kalder et optisk billede. Et billede af solen. Det er et princip, der kaldes camera obscura, og som har været kendt i Europa siden middelalderen. Når lyset fra solen løber igennem hullet, dannes et billede af solen. Det er ikke en afbildning af hullet, vi ser. Sollyset bærer sit eget billede med sig. Uanset hvor lille hullet er, og uanset hvilken form det har, vil der altid dannes et rundt billede af hele solen med det mørke himmelrum omkring sig. Det er ikke en isoleret lysstråle. Pæren her i camera obscura-opstillingen sender lys ud i rummet. Noget af det slipper gennem det lille hul i væggen og rammer skærmen. Det er ikke kun billedet af pærerne, der afbildes gennem det lille hul. Det gør mørket omkring dem også. Derfor ser vi billedet af pilen,
Her er lyskilden hele det lysende billede af træet, den gule mark og den blå himmel. Newton vidste, at den lysende plet på skærmen var et billede af solen. Men da han ville undersøge, hvorfor der opstår farver, når solbilledet bliver brudt i prismet, forlod han den synlige virkelighed og billedet af de farvede sole. Det gjorde han for at søge bevis for, hvorfor farverne opstår ud fra datidens opfattelse af, at alting i universet består af bittesmå, usynlige byggesten eller atomer. Han ledte efter farvernes atomer. Newton forestillede sig, at lyset kunne spaltes, så kun én isoleret lysstråle gennemløb prismet. Han definerede sin farveteori ud fra en objektiv målestok, ligesom videnskaben i dag stræber efter objektivitet og definerer farverne ved forskellige bølgelængder. I videnskaben kan man forklare farverne uden at iagttage dem. Naturvidenskaben interesserer sig ikke for mørket. Det er blot fravær af lys. Men det er vores evne til at se og forstå billeder, der forbinder os til den verden, vi lever i. Billeder, der opstår i mødet mellem lys og mørke. Mens Newton kommer ud med en teoretisk fortolkning af prismeforsøget, vælger Goethe at undersøge det, han ser. Han giver sig til at udforske billedet af farvespektret. Han skifter det runde solbillede ud med en hvid firkant på sort baggrund. Når billedet forskydes gennem prismet, ser han 2 farvespektre opstå. Et gult-rødt for oven og et cyanblåt violet for neden. Han ser, at det er i de vandrette overgange mellem lyst og mørkt, at farverne opstår. Han kalder de 2 spektre for kantspektre. Kantspektret ses også på himlen i mødet mellem dag og nat. Men den grønne farve fra Newton-spektret er der ikke. Vi sender billedet af den hvide firkant på sort baggrund igennem et særligt prisme. Dette prisme kan åbne og lukke sig og gøre det muligt at iagttage farvernes opståen som en dynamisk proces i takt med, at billedet brydes. Når prismet er lukket, løber billedet lige igennem det, som igennem en almindelig glasrude. Når prismet åbner sig, brydes billedet, og det forskydes opad. Vi ser nu, hvordan kantspektrene opstår, i takt med, at prismet åbner sig. Gul-rød for neden og blå-violet for oven. Det gule og det blå kantspektrum opstår, kulminerer og forsvinder i takt med, at billedet forskydes. Hvis vi bytter firkanten ud med en bjælke, så der bliver kortere afstand mellem det lyse og det mørke,
sker der noget nyt. I takt med, at billedet forskydes, opstår de to kantspektre ligesom før, men fordi afstanden imellem dem nu er kortere, mødes de to kantspektre, og gul og blå blandes. Farven grøn opstår. Vi ser, at Newtons spektrum kun opstår som en særlig tilstand af Goethes to kantspektre, når de er tæt på hinanden. Det er altså fordelingen af lys og mørke i billedet, der afgør, om Newtons spektrum opstår. Newton koncentrerer sig om en teoretisk definition af farverne. Goethe udforsker farverne som dynamiske processer. Overalt, i prismeopstillinger, i himmelfænomener, i naturen, iagttager og genkender han farvernes fødsel, kulmination, hendøen og genfødsel. Han søger efter overordnede lovmæssigheder, og en af dem er, at farverne opstår i mødet mellem lyset og mørket. Når vi kigger på det sorte træ på den hvide baggrund igennem prismet, genkender vi Newton-spektret med de kraftige blå, grønne og røde farver. Men der, hvor de sorte grene er meget tynde, ser vi også andre farver, nemlig lysgul, purpur og cyanblå. Det billede, der frembringer Newtons spektrum, er en hvid bjælke på sort baggrund. Her tilføjer vi det komplementære billede, nemlig en sort bjælke på hvid baggrund. I den sorte bjælke til højre bytter kantspektrene om, så rød og violet mødes og blandes til purpur, ligesom gul og blå blandes til grøn. Vi ser her det mørke spektrum, som Newton fandt, sammen med det lyse spektrum, som Goethe føjer til. Det lyse spektrum og de tre lyse farver. Det mørke spektrum og de tre mørke farver. Goethe har indføjet både det lyse og det mørke spektrum i sin farvecirkel. I farvecirklen genkender vi alle de lovmæssigheder, som farverne følger overalt i den natur, vi selv er en del af. Fordi genkendelse er harmoni, kalder Goethe sin farvecirkel for den harmoniske farvecirkel. Grøn danner bunden i Goethes farvecirkel. Den opstår som en blanding mellem de to grundfarver, gul og blå. Polariteten ophæves, og der kommer balance og ro. Den grønne farve tilhører jorden. Alle både gule og blå blomster er startet med en grøn spire, ligesom alle andre af jordens plantevækster. Man kan tale om jordens grønne vugge. Purpur danner toppen i farvecirklen. Den opstår som en kulmination, når rød og violet blandes.
Også her ophæves polariteten og giver en fornemmelse af ophøjet ro. Det klare lys er overalt, siger Goethe. Det iler igennem rummet og bliver først synligt, når det bliver bremset, når det møder modstand. Lyset og mørket kæmper en evig kamp. Nogle gange vinder lyset, nogle gange mørket. Selv i en stemorblomst genkender vi lyset og mørket. Farverne fødes ud af lyset og mørket. Det har de altid gjort. Det vil de altid gøre. Vi er en del af farvernes verden, og gennem dem kan vi få indsigt i verden og os selv.